Det her, det var en udfordring, hvor vi prøvede vores allerbedste for at gøre det nemt for jer. Vi diskede op med et super lækkert råvarebord. Der var et klart tema, og I gjorde det til gengæld rigtig nemt for os. For i stedet for at gå i alle mulige retninger på det her råvarebord, så lavede I 2 virkelig sammenlignelige retter. Og spørgsmålet her er så, hvem gjorde det bedst? Kom nu for helvede, det skal være også. Ja, sig nu bare de der grønne forklæder der, så vi kommer videre. Videre fra de indledende uger er... Gult hold. Ja! Det er så vigtigt. Yes. Vi er videre, mand. Vi er faktisk ægte videre til den næste runde. Det er slet ikke så tosset. Hallo. Samarbejdet, det ophører her. For når vi ses igen, så er det eliminering. Og ikke bare det, I afgør, hvem det er, der går videre fra de indledende uger, og hvem det er, der ryger ud, lige inden det bliver sjovt. Fucking nederen, mand. Det er næsten det værste, at vi skal op med hinanden. Ja, det er faktisk sjovt. Natasha og Troels, I skal ud i en head-to-head, hvor vi skal finde ud af, hvem af jer 2, der kommer til at forlade Masterchef. I skal dyste igen i det franske køkken. Vi har fundet en klassiker frem. Det, I skal lave til os, en croque madame. Croque madame er en ret, som jeg kender ret godt fra mit barndom. Vi har selv lavet croque madame et par gange. Right. Det var ny. Altså, jeg har ikke engang spist det. I skal hver især lave den bedste udgave, I formår af en croque madame. Og alt, hvad I skal bruge til det, det har I heroppe på råvarebordet. Vi har sammensat lidt forskellige ting til jer, så I har faktisk en del valg, I kan gøre undervejs. For spisekammeret er lukket. Gør det velsmagende, gør det ordentligt, og gør det på 30 minutter. Tiden starter nu. Jeg har ikke prøvet at posere et æg før, så nu må vi se, hvordan det bliver. Så beder vi til guderne. 30 sekunder! Ja, tak. Okay, Natasha. Ja, 30 sekunder. Ja, tak. Første gang, du skal lave en croque madame. Det synes jeg ikke, jeg kan smage. Okay, fedt. Den sidste, vi kan sende videre til de indledende runder. Jamen, jeg tager egentlig den kogte skinke, fordi det kan jeg rigtig godt lide. Altså, jeg ser, der er lidt smule fedtkant på, og så den kan godt lide sådan billigt brød, når man skal spise den. Surdejsbrød kender jeg nogenlunde. Altså, den er lidt tør ind i, lidt fast i det, og der kan være crispy ved kanten. Og det er den, jeg klart bedst kan lide. Så tager jeg den. Jeg vælger at gå med parmesanen og havgusen, fordi dem kender jeg. Det er nogle salte oste, jeg synes, de smager godt. Har du gået med briochen? Ja, det kan jeg godt lide sådan noget på. Det smager her. Ja, sindssygt lækkert. Nu klikker det lige kraftigt. Det var derfor, jeg tog 2. Hvad skal der ske med den? Jeg går med et pocheret æg. Ja, god idé. Jamen, jeg har aldrig prøvet at pochere et æg før. Det tænker jeg, det kan jeg også godt finde. Det prøver jeg. Hvad synes du er det sværeste ved det her? Prøv at høre her. Man tror, når man kigger på en croque madame, det her, det kan alle gøre. Det er de faste, der kan lave en perfekt croque madame. Jeg vil ikke have et brød, der er slatten. Det skal være stigt mit brød, men det må ikke være svedent. Osten skal være smeltet, men det må ikke være brændt. Jeg tror, en af de ting, jeg ville være allermest ked af her, det var, at hvis jeg stod i et restaurationskøkken, hvor jeg havde det, der hedder en salamander, som kun giver ovenvarme, ja, så ville jeg synes, det var verdens nemmeste ting. Jeg vil sørge for, at de lag, der ligger inde i selve croque madame, var tilberedt eller gjort derhen, hvor de skulle, og så bare op, og så få ovenvarme. Det har de ikke mulighed for her. De skal lave dem i Norge. Det synes jeg faktisk er det største benspil. Jeg vil riste mit brød med smaltet ost og et stykke skinke og en pocheret æg. Jeg er ikke vild med spejlæg. Jeg spiser selv pocheret æg hver anden dag til morgenmad. Det er et æg, som jeg rigtig godt kan lide, og jeg føler mig tryg ved. Planen er egentlig, at jeg bager dem i ovnen med lidt olivenolie eller salt og peber på. Og så lægger jeg skinken ovenpå også, og så river jeg rusten over, så gratinerer jeg det ind i ovnen. Så smørster jeg mit byrosbrød herovre, og så anretter jeg til sidst med pocheret æg. Tanken er egentlig, at det minder lidt som en pizza med skinke og ost og tomat. Så det tænker jeg, at det må også være godt på sådan en. Jeg vælger 2 oste. En linje en comté, og den anden linje en gruyère.
Jeg tager dem over til mit bord, så jeg kan lige kigge på dem og tænke lidt over, hvad for en jeg skal have på den her ret. Den der comté er en meget mild version af en comté. Den her Gruyère. Og den anden smager jeg til, og det er Gruyère. Og det er en perfekt god en. Den er meget tør, men når den smelter, så har den en rigtig evne. Nå, lad os se, hvad der sker. Så jeg har ikke prøvet at posere et æg før. Nu må vi se, hvordan det bliver. Det er noget med, at man sådan lige skal lave lidt svindninger der, så skal man sådan lige hjælpe det lidt på vej hernede i, sådan lige få ikke viden op over her. Så bærer vi til guderne. Jeg laver mit pocheret æg ved at tage lidt hvidvinsedike i vandet, og så sørger jeg for, at vandet er i bevægelse, sådan en tornado-agtig. Og så slår jeg ægget ud, og så rammer jeg sådan lidt midten, hvor vandet er i bevægelsen. Og så begynder den at sætte sig rundt om centret. Og så skal man også sørge for, at vandtemperaturen er ikke alt for høj. Den skal være varm, men det skal ikke begynde at koge helt vildt. I har 15 minutter tilbage. Ja, tak. Ja, tak. Jeg tager mit revede Gruyère-ost ovenpå mit stegte brød. Jeg tager et lag ost, og så lægger jeg skinke. Og så lægger jeg lige et lag til af osten. Så er den både lidt i brødet, så er det lidt både ovenpå skinke, og så sætter jeg det hele under grillen. At få det op af vandet, så kan jeg se, at det har samlet sig fint, så det går fint med. Hej Troels. Hvad så? Kruk madame. Ja. Det var ny. Ja. Det var sådan Altså ny at lave, eller ny at spise? Begge dele. Du har aldrig smagt? Nej, aldrig. Hvad gør du? Jamen altså, lige nu kan jeg se, at jeg skal også godt have noget mere ost, fordi jeg synes ikke, den er blevet cremet nok, det her. Jeg har taget noget af det lidt fastere ost der. Ja. Så jeg skal lige op og have noget mere ost, og så får den lige lidt mere. Og parmesan, du er ikke bange for, at det bliver for salt eller for tørt? Nej, det er jeg ikke. Jeg tænker, at de tomater, der nu er, det kan ligesom være med til at rette op på det, hvis det nu var, den skulle være for salt. Det kommer også et æg på, så jeg tænker, at det er okay. Det skal nok gå. Få fat i noget ost? Ja, tak. Det er godt. Ja, nu har jeg taget, jeg tror det her det er en rød cheddar, det er jeg ret sikker på, det er. Så den tager vi lige og giver over en drys af her, og så skal den lige gratinere. Så har I 5 minutter tilbage. Ja, tak. Ja, tak. Jeg har god tid tilbage, og tænker, jeg kan hurtigt lave en hollandaise, hvis det er. Og måske sætte den ovenpå, ligesom en Eggs Benedict. Den er sgu blød nok. Jeg tror sgu, jeg kører med den der. Jeg tror sgu, jeg tester den. Så har I 2 minutter tilbage. Ja, tak. Jeg vælger egentlig at smøre mit brødbrød til med en lille smule sennep, fordi jeg på min ferie på Bornholm har lavet en mad, der minder lidt om det her. Så jeg vælger at smøre det på, for jeg synes, det smager skidt. Så har I 60 sekunder tilbage. Jeg har 60 sekunder tilbage, og min hollandaise har ikke sat sig fast, fordi jeg kan ikke nå bunden med det der. Jamen, jeg synes, det er godt kørende, og jeg synes, det ser godt ud, det her gang. Jeg er godt tilfreds. 30 sekunder. Ja, tak. Okay, Natasha. Ja, 30 sekunder. Ja, tak. Jeg er faktisk rigtig godt tilfreds med den mad, jeg har lavet. Altså, jeg synes, det ser fint ud. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, den har ikke lykkes, min sauce hollandaise. Træd ud af jeres køkkener. Det er den bedste croque madame, jeg nogensinde har lavet. Godt, Troels. Sådan, mand! Det er godt, Troels.